Dette er en videodokumentation om fejl i opsætningen af Fashion Service webbutik, udført af A-Works til Fashion Service. Det her, vi ser først nu, det er det godkendte design fra A-Works, tilsendt til Fashion Service den 20.12., altså bilag D. Hvis vi går over til den færdige webbutik, ser designet sådan her ud. Hvis man lægger mærke til først nu slideren og billederne. Det første man ser, det er jo, at designet overhovedet ikke er det samme. Nummer 2 ting, som er fejl i det, det er, at man her i selve billedrammen, der cutter man billedet af. Og de her billeder herover er som også nævnt grumset, og det er simpelthen fordi rammerne er forkert dimensioneret, og du kan ikke uploade ordentlige billeder i disse rammer her. Ligeledes når man kigger her, det er selvfølgelig svært at se via iPhone osv., men selve billeduploadningen her er af så ringe kvalitet, og det er fordi slideren er for stor i forhold til billedet. Hvis man går ned her og ser, der vil man kunne se, at selve billederne er klare og tydelige, det er fordi billedrammerne er lidt bedre dimensioneret her. Det der fejl her, og meget væsentlig fejl, som vi ser med det samme, når cursoren kommer fra venstre mod højre, det er, at billederne forsvinder. Som det tydeligt fremgår, så forsvinder simpelthen billederne. Det er klart, at det kan man ikke bruge i en webbutik. Hvis man går videre, og jeg vil gøre opmærksom på, at der vil blive vist hele vejen igennem de forskellige fejl, der ligger der. Så det nytter ikke noget kun at se en lille smule af den her video, fordi det hele skal ses, for man kan få alle fejlene med. Gå ind i butikken. Her kommer der nogle flotte billeder op. 2 drenge, 2 piger. Hvis man kører cursoren over, så forsvinder de sørme også. Hvis man går ind i produktgruppen, som vi kan gøre her, altså ind i produktbeskrivelsen, så kan man se, at billedet det bliver der. Her, når man gør det her, det skal man ikke tage sig af, det her billede, fordi det er magnifier. Det fejler intet som helst. Det er glimrende udført. Jeg skal lige tilbage igen. Sådan. Så kan man se, at billederne forsvinder. Hvis man går ind i kategori 2, det er bare en underkategori af det her, der kan man se et billede, som burde have været uploadet. Hvis man kigger på de 2 kasser her, indikerer det fra fra WordPress, at der er fejl i uploadningen. Men man kan tydeligt se, at der ligger et billede herinde, selvom det ikke er der. Og det er A-Works, der har forsøgt at uploade det her billede, som ikke er lykkedes. Det er ikke Hans, der har gjort det. Hvis man går ned i kjoler, igen bare en underkategori, og der er de her 2 drenge igen, der kan man se præcis det samme billede forsvinder. Hvis man går ned i testkategori, igen bare en underkategori, det er ligegyldigt, der er 3 billeder her, og kører over, det forsvinder simpelthen. Og det, der taler om, det er, at det er en meget stor fejl i en webbutik. En webbutik skal være ligefrem, skal være lækker og spændende at se på, men frem for alt skal billederne da ikke forsvinde. Det er ligesom det sidste, der er mening med det her. Men når vi går ind i galleri her, så vil man se, at der er 2 billeder herover, og grunden til, at man kan dokumentere, at det jo selvfølgelig er en fejl, det er, at hvis man ser her, whoops, så bliver billederne der sørmer. Det vil sige, der er klart tydeligt bevis for, at det sagtens kan lade sig gøre, så frem man indstiller tingene rigtigt. Og det har man ikke gjort fra A-Works siden. Når man kigger her, så er der en ny fejl også i det, og det er faktisk også en væsentlig fejl, men virker også, altså, ja, det er en væsentlig fejl. Hvis man kigger på det, og jeg prøver at zoome så meget jeg kan, hvis man ser her, alt efter hvordan det ser ud på uploadningen senere hen, så vil man se, at der er 4 links: butik, galleri, til kasse, til kurv. Sådan er det. Der er ikke flere links, altså aktive links. Og det der nemlig er ved det, det er, at den struktur i det her webshop gør, at jeg er tvunget til at hele tiden klikke bagud, for jeg kan ikke komme til forsiden. Og det er jo ikke en måde at bygge en struktur op i en webbutik, at du er låst fast i butikken. Altså du kan komme fra forside til butik, men du kan ikke komme fra butik til forside. Og det vil sige, at du er låst fast. Du skal klikke det op, men da jeg har klikket rundt mange gange, så måtte jeg lave 7 klik for at komme til forsiden. Men igen det, vi kan se her, designet, og så tillader jeg mig lige at lægge designet op, som er godkendt den 20.12. Og så efterfølgende, jeg tror det 3. i 1. 2014 og så videre. Det er det godkendte design. Men det man skal være opmærksom på, det er, at der står i tilbuddet, at når designet er accepteret, og det er det her design, der er accepteret, intet andet, så kan det ikke laves om, fordi, som der står i tilbuddet, at det er et unikt design, som er bygget fra bunden, og derfor kan det ikke ændres. Hvorfor de så har kunnet ændre det her, det forstår jeg ikke helt.
Fordi det her, det er jo bare et spørgsmål om at tilpasse rammerne, men hvad man ikke har ønsket fra A-Works side. Og det at skrive, at man har afleveret en færdig, god webbutik, er jo dokumenteret her, at den her webbutik er fuld af fejl. Og for at gøre det bedre, så vil jeg da tillade mig at vise mailen, hvor der står: Hej Hans, tak for en behagelig samtale. Vi er glade for at kunne levere dit website til dig. Nedenfor finder du adgangskode samt brugernavn. Du vil ligeledes finde administrations, og du kan se dit nye website her. Her. Klikker. Og kommer ind på websitet, som igen, bare for en god ordens skyld, så der ikke skulle være nogen diskussion om det, forsvinder billederne. Jeg behøver jo ikke at tage den igennem en gang til. Men igen, det har intet med det design, som er blevet godkendt, at gøre. Tak.